38 Delta X-ray / November Alpha 018. 38 Delta X-ray / November Alpha 018. USA. Hotel Tango 125. Hotel Tango 125, goddag, du er 5 9. Ja, goddag. Det er jo brager igennem til Danmark. Du er også 5 9. Fantastisk signal, du kører herned af med. Tak, og i lige måde, det går fint. Der er gode signaler i luften. Må jeg bede om dit navn? Ja, navnet det er Hans og KTH'en af Køge. Og Hans i Køge. Det modtager 5 9 plus til dig her på vestkysten af Grønland i Sønderstrøm. Mit navn er Bjørn. Ja, vi har hilst på hinanden før, også lokalt. Det er en fornøjelse at høre dig køre så godt, så der er run på dig. Ja, det stiller lidt af. Signalerne bliver sværere og sværere. Det er sjovt ligesom at grave sig ned i lagene af signalstyrker. Og nu de store antenner, de store plader, de er i lokken, og nu kommer de andre. Det er lidt sjovt. Tak for det, Hans, og god søndag. Ja, men tak for, at du vendte tilbage. 73. Rigtig god søndag og god jagt. Tak skal du have. I lige måde. Bye bye.